Jeg tror, jeg har haft en cykel nu i, det ved jeg ikke, et halvt år, et år eller sådan noget. Egentlig havde jeg bare en normal citybike i rigtig lang tid. Bare sådan en Centurion, som alle køber. Sådan til 3.500 i Jupiter cykler et eller andet sted på Vesterbro. Af en eller anden grund, så valgte jeg at stille min cykel ved Hovedbanegården, hvilket jo aldrig rigtig er sådan den bedste idé, jeg måske indset. Men så da jeg kom hjem, så var den sjovt nok blevet stjålet. Så fandt jeg lige pludselig ud af, at min onkel måske havde en gammel racercykel. Så den kom til København, og så var det første gang, jeg fik sådan en rigtig racercykel. En rigtig gammel en. Og den var lille, og den var virkelig fin. Jeg er måske lidt københavner hipsterglad, så jeg er da meget glad for, at min cykel er lille, og den er lidt gammeldags, og den er lidt retro, så det kan jeg bare godt lide. Det betyder måske nok mere, end jeg vil sige. Jeg var ude at rejse en anden måned i Østeuropa, og der var jeg sådan, så da jeg endelig kom hjem, der var jeg virkelig sådan, der brugte jeg den virkelig meget til bare sådan at cykle rundt, fordi det var virkelig bare sådan, det var så rart. Det er noget andet at køre på sådan en gammel racercykel, hvor du skal ned og skifte på gearne. Det kan godt være, at det bliver lidt besværligt, og det er lidt farligt i storbyen, men det er bare virkelig fedt. Og det er virkelig fedt, når man kører så meget på cykel i København.